Børn har ikke stemmeret, men har ret til at fremføre deres synspunkter og blive hørt. De Forenede Nationers børnerettighedskonvention holdt 25 års jubilæum i går, og i den forbindelse har vi arrangeret et debat denne eftermiddag på baggrund af spørgsmål fra børn og med udgangspunkt i barnets rettigheder. Det vilkår, vi giver til børn og unge, har været tit og ofte fremme i debatten, men hvilke budskaber har vores børn og unge? Hvilke budskaber har det? Og vi har i samarbejde med Nagusa arrangeret dette eftermiddag i GU i Nuuks aula, og jeg vil gerne byde jer velkommen til seerne, lytterne og ikke mindst I, der sidder herinde i salen. Der er FN's børnerettighedskonvention har 54 paragrafer. Hvilken paragraf prioriterer I højst? Hvis vi starter fra højre, og der er tak til Nagusa og for jeres specifikke arrangement, og tak for invitationen til arrangementet. Og de har været meget glade for, også at børn og unge også kan fremføre deres synspunkter, selvom de ikke kan afgive stemme endnu. Fra det side er vi selvfølgelig indenfor, så finder vi, at alle artikler er vigtige, mens vi mener, at artikel 9 for os er den vigtigste. Det er, at forældrene også skal sørge for, at barnet får de rette vilkår. Og det er forældrene, der har denne pligt. Så også hvilket paragraf har I valgt? I denne lille pjece udarbejdet af Mia kan man se, det er punkt 2, at børn er alle født lige, og det er også meget vigtigt at huske her i Grønland, uanset hvor man bor, og hvilket øjenfarve man har, hvilket hårfarve man har, hvilke forældre man har, så er alle børn født lige. Demokraterne fra vores side, så har det også været svært at vælge en bestemt paragraf, der alle vil jo også støtte paragraf, men paragraf 6 har vi specielt lagt mærke til, hvor det er, at alle børn har ret til en tryg opvækst. Og der er 2 paragrafer i den artikel, og som det andet, at de enkelte stater, nationer, har ret til at sikre barnet de bedste vilkår. Mange år, lad mig der er spørgsmål fra Nagusa. Hans Enoksen, hvilket artikel prioriterer I med udgangspunkt i vores situation, så mener vi, at det sikreste det er at sikre, at børn kan have en tryg opvækst hos deres børn og forældre. Hvilken artikel prioriterer jeg de 56 paragrafer? Jeg vil gerne tage udgangspunkt i grønlandske vilkår. Fra Siumut. Ud af de 54 paragrafer, så er det alle lige vigtige. Vi skal selvfølgelig sikre, at børn ikke bliver seksuelt misbrug, at børn bliver fri for mobning med mere. Vi kan nok have specifikt en, men vi mener, at alle artikler er lige vigtige. Men andre partier valgte et paragraf, men vi mener, at alle paragrafer er vigtige. Og vi mener, at vi alle arbejder for, at alle rettigheder bliver arbejdet for. Partiet Inuit. Vi siger også tak til arrangementet fra Partiet Inuit. Vi har alle sammen været børn, og vi ved også alle sammen, hvilke oplevelser vi har haft i vores barndom. Har en bestemt paragraf i tankerne? Det har vi ikke, men jeg vil også, som de andre partier, sige, at alle paragrafer er lige vigtige, mens vi mener, at paragraf 4, at det er nationsstaterne, der skal sikre, at barnets rettigheder bliver efterlevet. Det er det, vi lægger vægt på.
vi giver point i alt efterhånden, som de nævner enkelte paragrafer i børnerettighedskonventionen. Så kommer vi en optagelse fra HTX i Sisimiut, optaget af Kevin Møller Johansen, hvor han spørger til om barnets rettigheder. Det er tredje HTX fra Leonard Dungerner. Der er kun få, der har haft barnets rettigheder i folkeskolen, og hvem vil arbejde for, at alle børn får uddannelse omkring barnets rettigheder. Et klart spørgsmål, som I forhåbentlig kan svare kort på, hvem vil arbejde for, at børnene får mere direkte undervisning omkring barnets rettigheder. Tak til spørgsmålet fra Nicolai. Og før jeg blev politiker, så arbejdede jeg som chef for forebyggelsesafdelingen i Sommersov Kommune, hvor jeg også deltog i forebyggelsesarbejdet i samarbejde med skolevæsenet, hvor en af opgaverne var, og jeg foreslog, at barnets rettigheder taget op til debat, og det har heldigvis også været sådan, at der inden for Sommersov Kommune har været uddannelse, og det er noget, vi lægger vægt på, og som vi vil fortsætte på, og endda styrke således, at alle børn over hele landet, at vi sikrer, at de får mere indsigt omkring barnets rettigheder. Kim Kielsen fra 2008 har vi fremført dette ønske i Inatsisartut, og lige fra den gang, så har det været et krav at indgå i folkeskolens pensum. Hans Enoksen, Martin Elraf. Det er et meget interessant spørgsmål, og jeg mener, at undervisningen omkring barnets rettigheder i skolen bør styrkes. Børn bør vide, hvilke rettigheder de har, hvis de skal kunne beskytte sig, og for at sikre, at de får de bedste vilkår, blandt andet på baggrund af deres erfaringer om, hvordan de kan arbejde videre. Så vi bør bane vej for, at der bliver bevilget flere midler, hvis de er problemet, således at børn får mere kendskab til deres egne rettigheder. Hvis I nu bliver valgt ind, vil I sige, at der skal mere fokus på barnets rettigheder i folkeskolen. Kevin siger, at der er 23 elever i deres HTS-klasse, og der er kun én, der har fået uddannelse eller om barnets rettigheder. Hvis det er rigtigt, så er det noget forkert, så det bør vi gøre noget ved, men vi forventer stærkt, at vi bliver valgt ind, og vi skal selvfølgelig arbejde for, at der bliver bygget midler til formålet. Så har Olsvig heldigvis, der I er kommet til magten i 2009, blev der bevilget mange midler til formålet, og der var jeg endnu ikke politiker, og der blev blandt andet udarbejdet en bog, uddannelsesbog om barnets rettigheder, og vi mener også, at der bør også udarbejdes sådan lærebog til de mindste klasser, da det som regel er uddannelsesmateriale, der mangler, også materialer, der kan bruges til lærerne. Men det er en mangelvare, men det er et arbejde, der foregår, og som vi bør udbygge også til de mindste børn, også til de ældste, således at det på hvert trin i vores nuværende folkeskole, at de får en uddannelse om barnets rettighed. Andreas Uldum. Folkeskolerne hører ind under kommunerne, men vi vil selvfølgelig arbejde for, at der sker et øget oplysning og uddannelse om barnets rettigheder, men man skal også huske, men vi skal også huske på, at vi skal påtage dette ansvar fra forældrene. Forældrene skal også kende barnets rettigheder, så det er også en opgave, som forældrene har, så oplysningen bør foregå mere spredt og ikke kun i folkeskolen. Knud Christiansen, der siger tak til spørgsmålet. Det er vigtigt, at alle i samfundet, at det er bedst, at hvis vi alle kender vores rettigheder, hvis vi skal være et stærkt samfund, og desuden lægger vi vægt på, at børnene også kender barnets rettigheder, som Kim Kielsen var også inde på, så var at desuden også med til, at dette bliver styrket fra 2008 og 2009, men det er også rigtigt, at dette også bør foregå på de mindste klasser, også på børnehaver. Men vi skal ikke glemme, at det er forældrene, der primært skal vide, hvilke rettigheder, som barnet har, og det er meget vigtigt, at tingene hænger sammen, således at vi alle ved, hvilke rettigheder vi har. Et spørgsmål, som I kan svare ja eller nej på. Vil I arbejde for, at man i folkeskolen øger
undervisningen omkring barnets rettigheder. Ja. Eller øget. Man ønsker øget uddannelse. Ja. Vi har allerede startet i 2008, så arbejdet er i gang, og der er ikke noget, der forhindrer, at vi styrker området. Så det er Hans Enoksen også enig i. Ja. Ja. Alle siger ja til spørgsmålet. Næste spørgsmål er fra Campus Kujalleq. Det er Petra Olsri fra Campus Kujalleq med Qaqortoq, som stiller følgende spørgsmål. Hvorfor bliver et barn, der er seksuelt misbrug, ikke den fornødne hjælp? Det er et hårdt spørgsmål, men nødvendigt at besvare, som vi hver har vores holdninger til. Selvfølgelig. Hvad er jeres svar til spørgsmålet? Først med Sara Olsvig. Det er et problem, som er et reelt problem, som vi alle kender til, hvorfor vi også fra Inuit i forbindelse med Forsoningskommissionen også har krævet, at seksuel krænkelse af børn og seksuelt misbrug af børn, der virkelig har eksisteret, også bliver taget op i forbindelse med denne Forsoningskommissionen arbejde. I vores tid under Landsstyrekoalitionen, så har vi også sat fokus på dette område og arbejdet for mulighed for, at børn, der har været udsat for misbrug, får mulighed for den nødvendige behandling. Det er vigtigt, at der sker information om barnets rettigheder, også til alle voksne. Og en af de rettigheder, det er, at barnets krop, det er barnets eget, og at den også har ret til at sige nej, og det er også noget, som vi skal respektere, og det er noget, som alle voksne også bør lære. Og det lægger vi meget vægt på, således at også børnene, eller at de voksne også får information om seksuelt misbrug af børn, således at man også bryder den tabu, der er, og at vi taler åbent om det, og det vil vi fortsat arbejde med. Knud Christiansen. Det er rigtigt. Det er et meget omfattende spørgsmål, som Petra stiller. Vi mener, at vi alle i samfundet har et ansvar, og at vi alle har pligt til at forsvare barnet og dets rettigheder, og at vi bør give forældrene de muligheder, de har, således at de også kan være med til at forsvare barnets rettigheder, således at barnet får den bedste opvækst. Det er også muligt med snarere og hurtigere hjælp med barnet i centrum, således at når man bliver udsat for seksuelt misbrug, at der så sker en hurtigt indsat i samarbejde med alle berørte myndigheder. Det er tragisk, når noget sker, og det kan være accepteret fra Adasut og arbejde for, at dette minimeres mest muligt ved, at vi løfter hinanden. Problemet i flok ved at sætte barnet og familien i centrum, men det er absolut nødvendigt med tidlig indsats, og det er der det nuværende problem primært ligger. Partierne kan vist være enige om det, at der skal gøres noget ved problemet, men hvilke strategier har I? Kan I præcisere mere? Andreas Uldrum, omkring seksuelt misbrug af børn, så ved vi, at det er et stort problem. Hvordan strategien vil være for at hjælpe et barn, der har været udsat for det kan jeg ikke sige på stående fod. Men det er nødvendigt, at vi politikerne udstikker de nødvendige rammer og den nødvendige finansiering, hvis det er nødvendigt. Og det er også noget, vi bør drøfte yderligere og mere uddybende, og vi bør også være mere medansvarlige. Vi ved, at vi ved alle, der kender et eller andet, hvor man har mistanke om nogen, og det er et ansvar, som alle bør påtage os, og således at man undgår, at dette eskalerer, at man melder, hvis man sker, at der sker noget kriminelt eller lignende, og at vi alle det er nødvendigt, at vi alle er medansvarlige. Partiet Inuit Nikolsen. Jeg mener, at problemet er så omfattende, at dette bør indgå
i undervisningen og uddannelserne, i de høje uddannelser, således at der inden for de ting, der skal læres, også får viden om, hvordan man undgår seksuelt misbrug, hvordan man kan arbejde på at undgå det, og hvordan man giver den nødvendige hjælp for folk, der har været udsat for det, således at vi alle sammen også kan sikre, at vi alle sammen er med til at beskytte vores børn. Problemet er meget stort, og når sagen kommer så til, at man ikke længere kan få hjælp, så er det et problem, der er, hvor vi nogle gange støder på problemer, som reelt ikke burde eksistere. Men hvis et barn er blevet udsat for misbrug, så bør vi vide, hvordan vi kan hjælpe denne hurtigt. At det ikke at fratage forældrene deres ansvar. Det er et samfundsproblem, der er, og forældrene kan nogle gange være i tvivl om, hvad de skal gøre, og barnet har også nogle problemer med at fortælle deres forældre, hvad der er sket. Kim Kielsen, når man selv har arbejdet som politimand og har været selv oplevet det, så er det en oplevelse, som man ikke kan klemme, og det er også et opgave, som vi bør tage op politisk og forstå, hvor omfattende problemet er, og at det er nødvendigt, at der gøres noget og hjælpe dem yderligere, og ikke kun at det ikke kun får den behandling i sundhedsvæsenet, men også får anden hjælp, når det har været udsat for det. Det er nødvendigt med hurtig handling. Det er et problem, der kommer, der går i arv, og det er noget, som statistikken viser, at der er alt for mange, og det kan vi ikke acceptere. Hans Enoksen, hvad mener du? Hvad siger du? Der er en, der under nogle omstændigheder kan acceptere, at børn bliver misbrugt seksuelt omsorgsvigtet. Det er et fælles anliggende, som vi må kæmpe imod sammen nu. Og når der bliver røget for meget hash og drukket for meget, og for mange familiære problemer ophober sig, så bliver en af eftervirkningerne jo, at man begår kriminalitet mod børn, og det skal der ændres på. Og derfor skal børnetalsmandens arbejdsopgaver også intensiveres, således at der bliver flere ansatte, så folk, der bliver berørt af børn bliver berørt, også får hurtigere hjælp. Det, der også er vigtigt her, det er, at sundhedsvæsenet, socialvæsenet, kommunen og selvstyre også samarbejder med hinanden. For eksempel i forbindelse med, at man støder på nogle problemstillinger, så kan man henvende sig til kommunen. Jeg er bevidst om, siden jeg kom til, jeg engagerer mig i politik, at der ikke er tilstrækkelig kontakt mellem de førnævnte instanser. Der skal være mere samarbejde. Ingen må under ingen omstændigheder flygte fra ansvaret. Men hvordan kan det så effektueres? Det skal man gøre ved bemidling af flere midler og ved at samarbejde mere effektivt. Jeg vil gerne starte med at sige, at heldigvis der bliver de fleste børn i Grønland passet godt og bliver opdraget godt. Det skal vi være glade for, men vi er også nået til et stadie, hvor emnet er meget anstrengende. Det er et hårdt emne. Der er mange sager, der startes socialkontoret og af politiet, men mens serien sker, så skal vi være fokuseret på at behandle familien samlet, og uddannelse inden for dem, der arbejder med børn og unge til daglig. De skal også videreuddannes, så det her emne er altid et emne, som vi altid er enige om, og det er vi glade for i kommunen. Og
Andreas Uldum, ja, desværre så må vi sige, at jeg forventer ikke, at der her til lands, at der findes nogen, som ikke er blevet berørt af misbrug, seksuel misbrug. Det er meget trist at tænke på. Vi har beskæftiget meget med i koalitionen fra 2009 til 2013, beskæftiget os meget med et projekt, der hedder, der gik ud på, at man skulle have et sted at henvende sig til vedrørende et barn, som er blevet seksuel misbrug. Det skal være sådan, at barnet skal ikke sendes fra den ene instans til den anden, for eksempel fra sygehuset og til politiet. I politiet er der et sted, hvor man kan henvende sig, et sted for seksuelt misbrugte, men i Nuuk. Hvordan kan vi sprede det sted videre, eller mulighed for at henvende sig videre til ud på kysten? Det er godt, du nævner det, at vi har mange høje udgifter. For eksempel sådan billedligt tag dit hus, der brænder. Så skal vi jo give flere penge til projekter, som er i gangværende. Og i kommunen Rafah har vi et projekt, som jeg har været engageret i som medarbejder. Sådanne projekter, præventive projekter skal gøres mere ud af noget, som man gør noget for at forebygge misbrug af børn. Vi er gået i gang, eller vi er færdige med første del af debatten her. Vi går videre til næste runde. Ude på kysten. Vi har lavet skolerne ude på kysten, sende mail til Nagusa, og første spørgsmål er fra Isordadorfia. Hvilket parti vil arbejde vilkårene for de nedslidte skoler? Partiet Inuit. Utvivlsomt er det et emne, som samtlige partier er enige i. Og det hører jeg jo også i samtlige debatter. Problemstillingen står i, at der i prioriteringen, der i forbindelse med prioriteringer, politiske prioriteringer, så bliver problematikken ikke løst. Og det er der, det er vigtigt med prioriteringer, og det er under ingen omstændighed overraskende. Der arbejdes effektivt for, at folk får gode livsvilkår fra politisk side. Der er også nogle gange bemidlede midler, som bliver fjernet fra det ene departement til det andet. Jamen, hvad vi gør? Først da skolerne i Narsaq og Ilulissat var fuldstændig ødelagt, gjorde man en politisk indsats. Vi skal kunne se problematikken, før det opstår, og så bemidle eller sætte penge til side. Det var der 7. og vi var i koalition, at Mathias Stokskolen blev nedrevet. Men det, der er vigtigt her, det er, at anlæg af skoler hører under kommunens prioriteringsliste. Og det nøgle, det skal bruges, det er, at det er kommunen, der bestemmer, hvad der skal prioriteres med hensyn til anlæg og byggeri. Fra deres side, så kan vi jo sige, at det her bør prioriteres, men det er kommuneplan med hensyn til prioriteringer, og der skal også være sammenhæng i det. Vi har set, at der for eksempel til 2015, at finanslovsforslaget fra 2015, og der sut koalitionsforslag, hvor der blev foreslået og tilsidesat penge til
lufthavnsbyggeri, og da vi kom for at forhandle med Bitus Ryagø til den 29. oktober, så sagde vi, at så for at vi skulle prioritere, så skal disse penge bruges til at bygge boliger, og herunder også at vedligeholde folkeskoler, og ikke bruge til store projekter, såsom lufthavne. Her skal der prioriteres højt, og forebyggelse af folkeskoler skal prioriteres. Vi sagde, at finanslovsforslaget var det. 371 millioner kroner skulle ikke bruges til landingsbaner, men bruges til vedligeholdelse af skoler. Kim Kielsen, det er dit parti, der bliver snakket om her. Inuit Ataqatigiit bør også læse finanslovsforslaget meget mere nøje. Og nu, hvis vi kan gå tilbage med hensyn til skoler, så er ansvaret overgået til kommunerne, og det er deres daglige ansvar. Og i forbindelse med kommunesammenlægningen, at der er også flere arbejdsopgaver, som ellers skulle være blevet overgivet til kommunerne, er der kun 5 ansvarsområder, som er gået videre til kommunerne, ud af 100 arbejdsopgaver, som skal videregives til kommunerne. Det er vores ansvar at komme med løsninger og søge løsninger, og man kan også se, at der er forskellige prioriteringer i finanslovsforslaget, og med hensyn til anlæggelse af lufthavne, så er forslagene jo debatemner til forhandling, og fra Siumuts side er vi også fuldt åbne med hensyn til at diskutere og forhandle. Forslagene skal tilsidesættes, altså forstået på den måde, at her i Nuuk er der børn under 15 år, som er blevet misbrugt. Eller antallet, eller 25 unge, som er blevet misbrugt. Børn under 15 år. Det jeg godt vil sige, det er, at jeg tror ikke, at børn, eller de unge er for at høre os om, at til os og være uenige med, hvor de vil lytte til vores uenigheder. Og det, at selvstyret og kommunerne skal have et godt samarbejde. Måske har det ikke været særlig godt til det med, altså uanset om det er selvstyret eller kommunerne. Og uanset hvem der har været det regeringskoalition, så har de hverken kommunen eller selvstyret været gode til at prioritere anlægs- og byggeopgaver. Inatsisartut prioriterer anlægsopgaver, og kommunen bestemmer prioriteringen. Og hvis man skal sikre børnenes fremtid, så skal skolerne også eller så kan man også gøre det blandt andet ved at forbedre vilkårene for skolerne. I forbindelse med lufthavnsbyggeriet, så har vi ikke været enige i det, fordi vi synes, at det er vigtigere, at de sociale ting prioriteres, og man skal bruge flere penge på det, fordi vi skal tage udgangspunkt i det enkelte menneske, og vores økonomiske midler er begrænsede, så derfor er det vigtigt, at man venter med at bygge lufthavne og en mødesal. Kim Kielsen med et svar til Andreas Uldum. Jeg er meget enig med Andreas Uldum. Vi er ikke her for at skændes. Det er nødvendigt med det forskellige spil, men det er et vigtigt debat, vi har omkring barnet og dets rettighed, omkring ansvar og kommunens ansvar. Når vi overdrager et ansvar til kommunerne, så har der også fulgt midler med. Men har det så været nok? Men det der åbenbart været nok, men vi må også vide, hvor vi skal hente pengene fra. Vi mener, at der er mange muligheder for eksempel inden for fiskeriet, hvor man kan hente yderligere midler til formålet. Det er eleverne selv, der har udarbejdet spørgsmålene, så jeg mener, vi kan gå videre til næste spørgsmål fra Ringvort Adorfjær Gaggerslussvor, 10. klasse, der har fremsat følgende spørgsmål. En af vores
nogle af vores skoleelever kommer i skole sultne. Hvem vil arbejde for, at der indføres en skolemadsordning? Andreas Ultrum, det har vi altid arbejdet for som parti, og det har vi også gjort i de forskellige kommuner, hvor vi har haft sæde og prøvet på at indføre, og under kommunerne, så det er noget, vi arbejder på, og vi vil arbejde for at forbedre dette. Så børn skal ikke gå sultne i skole. Knud Christiansen, det er også et problem, som vi har i samfundet, men desuden er vi også glade for, at for så vidt angår skolemadsordning, så er det noget, som vi samarbejder om alle partier imellem, så det er ikke noget. Så desuden vil selvfølgelig sikre at være med til dette. Det har været et frivilligt tilbud til kommunerne, om det vil tage imod ordningen. Men da vi var 15-16 år gamle, så fik vi også skolemad. Men man kunne måske gøre maden mere spiselig for de unge, og den vej også kan sikre, at børnene får sund mad. Det er et område, som vi har erfaringer med. Da vi var børn, der spiste vi, mens vi havde frikvarter. Men det, jeg vil komme ind på, det er, at det i dag er sådan, at der er mange, der ikke vil spise, der ikke vil tage imod den mad, som de får tilbudt. Der er en masse, der bare bliver smidt ud, så det er et problem, hvor alt for meget dyrbar mad blot bliver smidt ud, fordi børnene ikke vil spise det. Det er et reelt problem. Omkring, når man støder på børn, der kommer sultne til skole, så har skolen pligt til at reagere over for forældrene. Og hvis det er forældrene, så er der er behov for hjælp, så skal det også have det nødvendige hjælp. Vi taler om skolemadsordning, og det er også det, jeg snakker om. Der er mange skoler med mange elever, der lever med færre. Det ved vi godt, men det er et problem, der er. Vi har erfaringer inden for området, og disse bliver evalueret, og vi mener, at evalueringen viser, at der går for meget mad til spillet, så vi bør vide, hvor problemets kerne er, og finde et løsning på problemet. Og det er det, jeg prøver på at sige. Der skal et bedre samarbejde til, og forældrenes pligter er alt for uklare. Vi skal ikke altid forvente, at vi får mad med en sølvgaffel, men det væsentligste er, at det er et ansvar, som vi bør være samlet om. Nu Christiansen er der. Først så lægger vi fra at vi også i skolerne ansætter flere såkaldte skoleferier. Men ordstyren så erindrer jeg om, at der er skolemadsordningen, vi drøfter. Men også skoleferierne bør have en opgave her, men det problemet centrale er et socialt problem, som ligger hos forældrene, og det kan være en lang debat om, hvordan vi kan løse det problem, men vi bør også arbejde konkret med forældrene fra de sociale myndigheders side, men vi mener, at der bør altid være mulighed for, at alle børn får mulighed for at få mad i skolen. Så Olsvig, jeg mener, at vi bør undersøge, om man kan skabe en fælles standard i kommunerne. Vi ved, at kommunerne har forskellige ordninger inden for ordningen. For eksempel for de mindste børn skolemad her i kommunen Ravnsborg. Jeg mener også, at det er et ansvar, som forældrene har. Og her er jeg enig med Nico i, at forældrene også har et ansvar og nogle pligter. Vi skal her samarbejde med kommunerne om, hvilke krav der skal være. Det er et kommunalt ansvar, men vi kan i dag se, at de forskellige kommunale bespisningsordninger er meget forskellige, så vi bør kunne i Inatsisartut arbejde for, at vilkårene bliver det samme. Men Nico har også ret, at forældrene har også et pligt til at sikre, at børnene ikke går sultne i skole.
må man formode, at der bliver bevilget flere midler til skolemandsordningen. Vi har sagt, at bevillinger til børn ikke skal yderligere nedsættes eller nedbringes. Ja, vi skal sikre på, at der bliver flere midler af til børn- og ungeområdet. Andreas Uldrup, jeg ved godt, du sagde, at vi ikke skal kigge så meget tilbage, men vi skal huske på, at da vi tidligere fik tildelt bloktilskud, så var det et krav, at alle børn fik mad i folkeskolen, hvor der blev sat penge af til selve formålet. Men det er et prioriteringsspørgsmål. Men vi skal også huske på, at det ikke er en god idé ikke at afsætte midler til formål. Vi ved, at børn, der går i skole sultne, at de har en mindre indlæringsevne. Så for et bedre indlæring, så mener vi, at der bør være bedre muligheder for, at børn kan få mad i skolen. Fra skolerne har vi et spørgsmål yderligere fra 8. og 9. klasse i Kulusuk, som har følgende spørgsmål. Der er mange steder på kysten, hvor børn og unge mangler ordentlige fritidsfaciliteter og fritidsaktiviteter. Hvilke partier vil arbejde for, at vores børn og unge får bedre fritidsaktiviteter, når de har fået fri fra folkeskolen, for eksempel steder, som de kan komme til, for eksempel ungdomsklubber eller lignende. Det vil være først med en besvarelse Knud Christiansen. Tak for spørgsmålet. Og det er et meget godt spørgsmål, som børnene i Kulusuk stiller. Det er et meget vidtstrakt land, som vi lever i, og det er således en ikke helt let opgave at behandle alle børn lige uanset hvor de bor. Så det er også vigtigt, som jeg også sagde tidligere, at det er et kommunalt ansvar, men det er ikke sådan, at så er problemet løst. Det er det ikke. Hvis der er nogle problemer, og hvis forholdene er for forskellige, så er det vores pligt som landspolitikere at sørge for, at rammerne er i orden, således at kommunen sikrer, at der er de nødvendige fritidsfaciliteter til stede. Vi snakker om barnets rettigheder, og at man har gode fritidsmuligheder, så har de meget stor indflydelse på resten af barnets rettigheder, om for eksempel at være sammen med nogle andre. På baggrund af kommunens ønsker, så prioriterer kommunerne deres anlægsønsker, hvorfor man i samarbejde med selvstyret bør kunne løse problemet. Bettina Lark også med. Det er sørgeligt, at vi ikke alle får mulighed, fordi nu vil jeg ikke besvare de to forrige spørgsmål, så det var mere rettet til ordstyrerne. Har du et konkret svar til spørgsmålet omkring fritidsfaciliteter til børn og unge? Det er et problem, som der bør sætte spørgsmålstegn ved. Mange byer og bygder er sat tilbage. De mangler uddannede pædagoger, og hvis vi skal sikre og styrke børnenes rettigheder, så kan man ikke komme udenom et øget samarbejde mellem selvstyret og kommunerne, blandt andet gennem øget bemidler, ikke mindst til, at man sikrer, at man får det nødvendige personale. Vi kan ikke være for sig. Vi vil selvfølgelig være med til i samarbejde med kommunen at løse problemet. Jeg har i mange år i mit arbejdet med børn og unge. Børn, der skal overgå til unge, så er det som om, at de har en vilje, som en 200 hestekræfters motor, så når klubberne lukker for tidligt, så mangler de steder at søge hen, fordi de vil holde sig beskæftiget, fordi de er i deres natur. Så det er mange fejl sker ved, at når man sparer inden for børn og unge områder. Det er jo helt forskelligt mange gange, at man holder klubberne lukket til, om det har været meget lave i drift og har udført et stort stykke socialt arbejde, som hindrer, at andre sociale problemer opstår. Kim Kielsen omkring børn og unge, så er alle initiativer lige så vigtige. Men jeg skal også sige, at vi skal også huske på de frivillige organisationer, såsom sportsforeningerne og andre steder, hvor
som også udgør et stort stykke arbejde. Vi har også mange andre muligheder ud over fritidsklub. Der er også mange muligheder i naturen. Vi bør kende vores natur bedre, og vi mener, at der for eksempel bør være bedre muligheder for oprettelse af minehaller, således at der bør være steder, hvor bygdens ungdom kan samles, således at de også føler, at de også har et sundt sjæl i et sundt legeme. Jeg mener, at for eksempel Tjeti Kommune og deres politik omkring uddeling af iPad, så er det også en god mulighed, der er. Kan unge i Kulusuk forvente for eksempel fritidsklub? Det kan man ikke love direkte. Det er også kommunerne, det er jo kommunerne primært, der prioriterer det. Men hvor skal pengene hentes fra? Vi mener, at der kan hentes yderligere midler fra fiskeriet. Så Olsvig, jeg er meget glad for spørgsmålet fra skolen i Kulusuk. Det var der, hvor vi også havde en valgkamp, da vi startede valgkampen. Forsamlingshuset i Kulusuk er lukket, og vi ved, at det er kommunal opgave. Vi siger fra det, at der er visse vores bevillinger til anlægsområdet fra Inatsisartut, at så mener vi, at så kører det frem og tilbage mellem kommunen og selvstyret om, hvad der skal ske hvornår. Lad os give kommunerne et øget ansvar, så bliver det hele lettere. Men jeg skal også sige, at børn og unge har en meget stor vilje. Lad os lytte til dem, der taler om demokrati, også i de lokale organer, som i bygdebestyrelser og kommunalbestyrelser. Det er os, der skal lytte mere til børnene og deres budskaber, og det har også ret til at blive medinddraget i forskellige beslutninger. Så vi skal selvfølgelig også spørge børnene i bygderne om, hvad det er, I mangler, og hvad det er, vi kan skabe i fællesskab. Og det er en pligt, vi har som politikere, at vi også skal lytte mere til børnene. Det er en ret, som børnene har. Andreas Uldum, selvom alle har været inde på det, så er det som sagt en kommunal opgave, men rammelovgivningen, den hører ind under Inatsisartut, og den er fra 2002 og har ikke blevet revideret siden, så der er behov for en revision af den forordning, der er gældende inden for området, og det vil vi gerne være med til. Som for eksempel kan vi nævne, at omkring fritidsaktiviteter, når vi for eksempel skal oprette en gruppe, der gerne vil lære grønlandsk, så er der et krav, at der skal være mindst 8, før der kan gives midler. Men hvis man kigger på vores vidtstrakte land, så kan man nok ikke finde for eksempel 8 dansksprogede i en bygd, der ikke kan komme i gang med at lære grønlandsk, fordi det normalt ikke plejer at være så mange. Så det er sådan nogle områder, som vi mener bør justeres og revideres. Når vi har lovgivning siger, at de nuværende klubber er åbne for unge op til 21. Vi mener, det er mere på sin plads, hvis aldersgrænsen bliver sat til det 18 år. Vi ved, at når de unge får 18 år, hvor det er henne, så der er vi har for nogle justeringer inden for området. Han siger også, hvilke budskab har du til spørgsmålet? Omkring aldersgrænserne i mindre bygder, de udelukker nogen, så der er behov for forskellige aldersgrænser af forskellige steder. Så i bygderne, der spiller det til aldersgrænser ikke så meget, hvor der er meget stor sammenhold. En af de farer, der kan være ved, at det blot giver anlægsmidler til kommunerne, at det således er kun de kommuner, der er stærke, der engang vil opleve fremskridt, mens der bør være lige vilkår, og det er landskassen, der bør koordinere dette arbejde, således at det ikke kun er de stærke kommuner, der udvikles. Kim Kielsen. Vi kan også kigge på,
at der er meget hærværk, som også kan vise, at børn og unge mangler noget at ty til. Jeg ved, hvor meget det koster. Alt det midler, vi bruger til at reparere resterne af for eksempel hærværk. Men lad os kigge på, hvad det man mangler lokalt. Det kan godt være, at det er et lille hus, der blot mangler, men vi mener, at man bør hurtigst muligt fange friske tanker. Men hvordan fanger man disse hurtigst muligt? Det kan vi ikke centralt gøre blandt Inatsisartuts-medlemmer. Det er blandt lokalbefolkningen, at de ved, hvem der har de forskellige evner. Ham der, han er skide god til musik. Han er ganske god til fodbold. Befolkningen kender så meget hinanden ind og ud, at de ved, hvem der er god til hvad, således at det hver især i samarbejde bør opfordre til mere frivilligt arbejde. Debatten kan fortsætte, men de primære er børnenes spørgsmål, så lad os gå over til noget andet nu. Vi kan ikke komme uden om i forbindelse med krydsild her, at deltagerne stiller spørgsmål. Den første, der vil stille spørgsmål, er klar. Hej. Kan du rejse op? Der er en hel masse unge, der står og hænger ud foran Pacific. Minuusi torpausuit Pacificista tänne rujortarput. Og til med helt vildt meget racisme. Ammadu. Ikiarornartun pisiartortarlut niartarlut ammadu inuqalipaata at tungavingadu imikkortillut akaartuisarlut. Okay. Foran Pacific, der er der en hel masse unge, der står og hænger ud. Og der bliver de kastet ud i en hel masse forfærdelige ting, såsom vold og racisme og stoffer. Og der er ingen voksne eller noget som helst, der kommer og hjælper dem. Og hvis man ringer til politiet, fordi der er måske en, der står med en kniv, så kommer der sgu ikke nogen. Taam inuusuttuaq itaat sorsavimtiu miaqartarpulitil sianerfiigaanni taakuttoqarnerlun ajo. Tässä apeqatiineqarporuani inuusuttut akanganni eqqisiviilliortarnerit assерsuutivaana nuumi pruusit pisiffiipsilataani nikerfasit ajortumeera tissarlut suliassaqarnatillu taana kiamme tasuullillin akisinnaava. Hvem vil besvare spørgsmålet? Vi starter med Hans Enoksen. Tak. Det er korrekt, at der er unge og andre i dag, og især store børn, at der iblandt dem er der nogle grænser, som man er gået over. Hvordan? Jeg synes nogle gange, at det er... jeg synes, det er skamfuldt, at der er nogle små børn, der ryger. At det er blevet almindeligt for dem i dagligdagen, at det begyndte at ryge, og de voksne er holdt op med at fortælle dem, at det er forbudt at ryge som barn, og det er noget, som jeg også skammer mig over, fordi vi har været med til at få dem til det stadie, hvor det er nu, på grund af vores dysfunktionelle liv. Hvis vi siger, at børn skal have et bedre liv, så skal vi også kigge på os selv, hvor vi siger, at vi ikke accepterer børnenes livsvilkår. Og så må vi så også sige, at vi sætter en grænse, fordi det kan under ingen omstændigheder accepteres, at der er nogle små børn, som ryger. Skal vi så sige til dem, når vi går forbi dem, at det ikke skal ryge? Ja, det kan vi gøre. Vi kan fortælle, at det ikke må leve på den måde, og det er ikke kun rygerne, men også dem, der drikker på gaden, dem, der har prøvet at ryge hash, er der også mange af. Og det er ligesom, at vi bare kigger på dem uden at gøre en aktiv indsats. Lad os sige, at vi siger stop til den slags liv. Det er nu, vi skal ændre. Kim Kielsen.
det er tid til forandring. Det er korrekt, det ser vi. Vi har flere gange selv personligt. Fjerne disse børn derovre. Jeg kan ikke lide at se børn te sig på den måde. Det er fuldstændig rigtigt, at der er mange børn, som lægger pres på de andre børn og nedværdiger de andre børn. Og det er noget, som vi bør gøre en mere massiv indsats via skole. Kim Kielsen, der er jo en grund til, at børnene opfører sig sådan, som det går. Hvordan kan man hjælpe dem fra bunden af? Man skal have en afklaring fra bunden af, og som folkevalg har vi også pligt til, at også som kommunal pligt, så skal vi også kigge på den slags problemstillinger. Og selvom vi har rammevilkår, men det ikke følges, så skal vi også gøre det indsats. Altså alle dem her, de skal jo lære noget. De skal undervises, de skal uddannes, uden at vi tager nogen på gulvet. Det gør vi ved at løfte rettighederne og forstå dem og debattere dem. Og det vil så afstedkomme, at man begynder at respektere denne ældre herre her. Vi skal gøre noget mere ved vores fælles medmenneskelighed. Først vil jeg sige, at jeg synes ikke, det er nok at få folk til at fjerne fra det sted, hvor det er. De skal have et sted at gå hen. Børnene er det jo, fordi de ikke har et andet sted at gå hen. Vi skal som politikere have et det er os, der skal sørge for, at de har et sted at gå hen. Det er også børnenes rettighed, at det ikke skal lokkes hen imod at skulle bruge hash eller alkohol. De skal beskyttes mod det. Barnet er et barn, indtil det bliver 18 år. Hvordan kan vi forhindre dem i at tillære sig noget, der er lokkende? Altså, der har forældrene et stort ansvar. Og dem, der har med børneforsorg at gøre, arbejder med børn, har også et ansvar, og vores opgave som politikere er, at vi etablerer fritidsfaciliteter og fritidsaktiviteter for dem. Jeg vil også gerne sige til det sidste med hensyn til racisme, som er blevet oplevet, det er også det, som jeg fra starten af. Og det er, at der er ingen børn, der må forskelsbehandles på grund af hudfarve eller afhængig af hvem deres forældre er. Alle børn er lige, og det er jo ikke nok at sige, at racisme ikke er godt. Hvordan gør man det til virkelighed? Det gør man ved at undervise ved, at børn er ens, uanset deres udseende, uanset deres forældres udseende. Og det er ikke kun de unge, der skal undervises. De ældre skal også undervises i børns rettigheder, uanset om de er lærer, forsorgsgivere og sociale arbejdere. Det er derfor, jeg er meget glad for, at der er så meget fokus på børnerettigheder her i Grønland. Vi skal ikke negligere det. Så det er vigtigt, at det er det, vi snakker om, børns rettigheder, at man skal lytte til dem. Det der med, at børn ikke har noget sted at gå hen. Jamen, altså, sådanne børn, de har et hjem. De skal ikke i klubben kl. 11, de skal hjem. Vi skal søge vejen. Så for der er problemer i hjemmet med hensyn til det sociale, så er det også natteravnene, som laver et forebyggende arbejde. Andreas Uldum. Der er mange inden for forebyggelsesarbejdet, inden for det offentlige, inden for kommunerne og på frivilligt grundlag, der udfører et stort stykke arbejde, og som vi bør takke meget for det store stykke arbejde, som de udfører. Men derudover så mener jeg, at vores budskab om, at forældrene skal påtage sig et større ansvar,
Det er noget, som vi gerne vil gentage. Er det nok? Det er ikke nok. Selvfølgelig er det ikke nok. Jeg vil drage et eksempel frem. Hvis der for eksempel er børn, der står på en specifik. Jeg selv var ikke en lille engel, da jeg var barn, men det skyldes forskellige ting. Og omkring racisme, så er det sådan, at da jeg var barn, jeg har en dansk far, hvor jeg også fik til, fordi jeg er en dansk far, men det er også på den baggrund, at jeg havde frustration i folkeskolen, hvor jeg var ikke den bedste dreng. Det er, fordi børnene har problemer, at de reagerer på den måde. Det er ikke blot for at være uopdragende. Vi bør også som voksne lære, at vi også selv er med til at skabe vores børn, og at vi har ret til at påpege forskellige ting. For eksempel, vi accepterer for meget, at vi bør påtage sig større ansvar og melde forskellige problemer til de rette myndigheder. Nick Olsen. Det centrale i problemet er for det meste, det er i slutningen af måneden, i weekenderne, hvor der er mange børn, der er sammen for at beskytte sig selv. Og baggrunden er, at vi ved, at vi i Grønland har et samfundssystem, hvor man kan købe alkohol i alle butikker. I Island der har man et andet system, hvor man har et monopol på udhandling af alkohol. Det er det, jeg gerne vil komme ind på, mens om natten, så er det sådan, at der er alle restauranter og barer har åbent til 3:00. Vi bør også drøfte restauranternes åbningstiderne, og hvor alle børn får lov til at kigge på i travlheden. Så jeg mener, at vi også bør kigge nærmere på dette og ændre åbningstiderne. Og alle får løn på samme dag, og hvem går det ud over? Det går hårdest ud over børnene, og det mener, at vi ikke har en politik på området. Hvad med de unge udenfor? Specifikt det er det, jeg gerne vil påpege. Det er for at beskytte sig selv, at børnene samles, mens forældrene er ude og feste. Og det er det, vi skal arbejde os væk fra. Som det fremgår af artikel 9 i børnekonventionen, så ligger problemet i opdraget. Vi skal opdrage vores børn til at kunne forsvare sig selv og respektere resten af samfundet. Og så er det, hvad er det for et livssyn, vi vil give vores børn? Hvad er det for et barn, vi vil skabe? Hvad er det for et barn? Og der skal vi opdrage barnet. Og det er et meget stort ansvar, vi har som forældre, men vi skal også støtte de forældre, som ikke har de fornødne ressourcer til at tage sig af det. Uanset hvor mange klubber for samlingshus, der bliver skabt, så kan vi ikke blive fri for eksempel for mobning, hvis vi ikke selv som forældre påtager os et større ansvar. Så det er nødvendigt, at vi også drøfter vores opdragelse af vores børn åbent, og det er et ansvar, som vi har som forældre, og det er noget, som man ikke kan flygte fra. Selvfølgelig er der nogen, der efter at det er 11, der er alt for mange børn, der er ude om natten, så det er alt for mange, så alt hænger sammen. Kim Kielsen, ganske kort, vi er ved at slutte. Her er sagen os alle sammen, at hvis vi sammen står sammen og siger, at vi accepterer ikke det forhold, så kan vi først se, at tingene begynder at gå i den rigtige retning. Vi har den nødvendige rettighedsgrundlag i gang. Det er oplysning omkring rettigheder, der er tale om. Vi bør alle sammen kunne være, hvor vi vil være hen, uanset kropsform, køn eller hudfarve. Vi har tak for, at de har kunnet besvare spørgsmålene fra folkeskoleeleverne, børnenes egne spørgsmål fra vores
rejse ud i kysten. Husk, at børn ikke har stemmeret, men børn har ret til at blive hørt og pligt til at fremføre deres synspunkter. Dette udsendelse er udarbejdet eller lavet sammen med Nagosa, og tak for, at partiernes repræsentant er kommet hertil, og vi vil også sige tak til jer her fra ordstyrerne. Ingatlateq qissinasagu